Jeg glæder mig helt vildt. Man ved jo aldrig rigtigt, hvordan det bliver, men i 2003 havde vi en god oplevelse af det. Jeg ved godt, der var en masse rod med turneringen, men for os, folk kom ud, støttede turneringen. Vi havde det fantastiske danske sommervejr, og vi havde en god turnering. Og jeg glæder mig bare til at tage det store cirkus, som det er, og tage det til Danmark og vise det frem, fordi det er et godt produkt. I som spillere, hvordan mærker I det der med, at der er mange tilskuere? Nu kommer der så rigtig mange, som hæpper på jer danskere. Hvordan bliver det? Det bliver fantastisk, fordi altså, det igen, altså jeg kan kun tage den erfaring fra 2003, men lige pludselig så har du nærmest en lidt fodboldstemning, ikke? Lige pludselig så er der nogen, der hæpper på dig, og man kan sige, altså golf bringer tit et sådan lidt specielt og lidt afdæmpet publikum også, ikke? Og derfor så, vi spiller mange turneringer, hvor der ikke er så voldsomt meget atmosfære, fordi der generelt ikke er voldsomt mange mennesker ud at se det i virkeligheden, udover til majors og så videre. Så derfor så, vi ved i Danmark, der kommer mange mennesker ud, og så får du lige pludselig en helt anden atmosfære. Og, altså vi er jo sådan nogle, altså vi har ikke noget imod at være i rampelyset med de ting, som vi godt kan, ikke? Så det bliver rigtig sjovt. Men er det noget, som I som spiller, som du som spiller fornemmer inde på banen, at der er mange tilskuere derude, som hæpper? De er selvfølgelig stille lige nu, slår slaget, men altså sådan lige omkring, når I går derude? Ja, det gør man, altså fordi når det først kører, jeg kan huske igen der i 2003 på et tidspunkt, hvor jeg holdt et andet slag og sådan noget, altså lige pludselig så er der den der fodboldstemning, og det hele det bliver elektrisk, og det er altså ikke ret tit, man mærker det til golfturneringer, medmindre at du lige fører en turnering. Men oppe i Himmerland, der tror jeg, der er en chance for, at man kan få det allerede om torsdagen om fredag. Jeg ved godt, der er et stykke tid til, men har du selv nogle forventninger til turneringen? Altså kommer du til at forberede dig særligt på den turnering, eller hvordan kigger du frem mod? Nej, altså jeg forbereder mig jo hver uge så godt som jeg overhovedet kan, og når jeg siger så godt som jeg overhovedet kan, så er det svært at forbedre det. Så jeg prøver ligesom en anden turnering, hvor kan man sige en major eller noget, hvor man ekstra gerne vil gøre det godt, jamen så i virkeligheden så handler det nok lidt mere om at holde styr på ens egen forventninger og ligesom holde sig i det og koncentrere sig om det, som man kan styre, ikke? Fordi at det der med at ville for meget er en af de ting, som holder en meget tilbage i golf, ikke? Og man kan sige, der er ingen tvivl om, at sådan en turnering som Made in Denmark, der vil man rigtig gerne gøre det godt, ikke? Nu er der mange danske fans, som uge efter uge følger jer på tv, og så får man kun nogle enkelte slag, og hvis man ikke er med frem i leaderboardet, så ser vi jer slet ikke. Hvad kan man glæde sig som tilskuer, når man kommer ud og ser jer på nærmeste hold? Jeg synes jo bare, det er en helt anderledes oplevelse. Altså, jeg var 15 den første gang, jeg kom ud og så en Europatur-turnering, og selvfølgelig på det tidspunkt spillede jeg jo meget golf og meget bit af det, men altså, men den tur der til Frankrig, den gjorde, at jeg vidste bare, at jeg skulle være professionel golfspiller. Fordi altså, det er bare noget andet, og det der med, det som man samtidig kritiserer med golf, det der med, at man skal være meget stille, og det hele er meget sådan ordentligt og sådan noget, så er det også, det sætter også sådan en ramme, hvor at der er sådan en respekt omkring det, og jeg tror, når man som ung junior mærker alle de der ting, så gilder det rigtig meget.